Okay. Værsgo optag. Og så skal vi lige have noget kage. Stop. Hvad for en kage skal vi lige? Jo, skal vi ikke bare købe en kage for sjov? Skal vi ikke købe banankage? Nej, vi gider ikke købe banankage. Hvad med citron? Hvad skal vi så have? Vi skal have cookies. Cookies. Hvad for en? Cookies. Med... Nej. Den er chokoladestykker. Ja. Mange? En eller to? Det ved jeg ikke. Der er også noget heroppe. Nu har vi købt Smarties. Nej, hvad er den øverste med? Den der. Ja. Er der noget i? Triple-chokolade. 32%. Triple chokolade. For helvede. Ikke mand. Fuck it. Hvad senere i dag, så har vi lige Daniel Kallehave. Kallehave, den her kigge. Chok! Hallo, må jeg godt sidde i vognen? Okay. Og der er åbnet film. Det er sjovt. Må jeg godt sidde i vognen? Må jeg sidde i hallo? Altså, jeg har brækket benet. Helt sikkert. Med handicap. Jeg orkede ikke gå mere. Så var der sådan en gammel mand, han gik hen og kiggede. Og jeg fandt og så løb vi bare vores vej. En sat bort. Ja, vi ses. Du må have det godt. Nej, vi skal over her. Hvad skal vi have? Vi skal have flødeskum. Det er fandme sjovt at se den med slips. Drej. Over til Michelle. Nej. Stop. Jeg fandt heste. Ja, var det? Ej, hvor ser de søde ud. Skal du ikke have den? Nej. Nå. Nej. Vi skal over have flødeskum. Vi skal over have flødeskum. Nu er... Nej, de flødeskum hen. Det er ikke her. Det er hen med mælk. Bak. Nej, vi kan også bare til motoren. Nej, den gider vi ikke. Stop. Bak. Det er hen med mælk. Hey, jeg har taget det kort. Blød. Nej, det er romkugler. Jeg vil altså... Skal jeg så til at betale igen? Jo, det kan han ikke. Der er han af. Også bare smide det op i købeboksen. Ja. Det er mig? Ja. Eller hende foran. Prøv lige køre ordentligt. Michelle, så går du rundt med en Arla-mælk på hende. Michelle, det kan godt være, at de får noget stjålet. Ja, Michelle. Jeg tror, jeg skal passe på med den der i lungen. Ja. Shit. Prøv lige at køre mig derover. Lige ud. Fuld fart fremad. Jeg skulle ikke i 7 år siden, at klart, man kan virkelig have den med ind. Vi købte den i hvad? Jo, vi gjorde. Jo. Vi har ingen. Står det? Hvad siger det på nummeret? Det ligner sådan et spil. Det er så der Counter-Strike bare uden pistoler. Den vej. Det drej til Flødeskummen af. Venstre blink ud. Nej, blink ud. Hvor fanden er flødeskum? Jeg tror, det er hen med mælk. Jeg tror, vi går for langsomt. Så jeg tror ikke lige der i forstår. Drej. Er det roligt? Drej. Så drej. Nej, hun er usikker på. Nå. Noget ikke at vinge til mig selv. Så har vi lige noget fisk. Så har vi lige noget æg og noget smør. Flødeskum. Flødeskum. Hvad er så sjovt? Nej, 5. Så vil jeg købe flødeskum. Nu har vi 2 pakker cookies og flødeskum. Skal vi også have kakao? Nej. Nej. Min mave var syg. Se, der kom Daniel lige igen. Hvor er det Daniel? Han er der. Stop. Det var Daniel. Is. Ja, is. Ikke der noget fint. Nej, den gider vi ikke have. Stort. De smager dårligt. Åh, det er. Der er sådan nogle... Vi skal have Ben & Jerry. Ej, det er fucking dyrt, mand. Hvad skal vi have? Er det der dyrt? Ja, det er dyrt. Den burde den her klasse, er det ikke? Det står lige der. Okay, 60. Nej. Shit, Det var det ikke. Marang, islav, marang, islav. Det hedder Marangs, min lille ven. Jamen, så siger vi det. Marang. Hvad for nogle pølser? Ej, det er sandt. Terninger. Til Bacardi. Du skal også købe sådan en her. Det koster bare... Du er dårlig til at finde mig. Ja, Mississippi det også. Så drejer vi. Hvilken vej? Derovre. Den vej, man nu kan dreje.
Den der flødeskum, den er faktisk ret så kold. Så har vi lige noget pålæg på begge sider. Nej, gå da væk. Og så fortsætter vi bare. Så kan vi lige til kagen igen. Fuck, jeg blev skræmt dengang Kalle her lige pludselig stod der. Jeg troede bare, Jeg tænkte også lige, hvad? Nej, så drejer vi. skal jeg have sådan nogle underhylder? Ja. Kan de passe på? Ja. Nej. De passer, jeg gør de ikke. Nej, omvendt. Nej, 180 grader. Ja, det siger du også. 180 grader. Og lige ude. Og så har vi lige lidt kaffe. Og så har vi mel og havregryn. Nej, det var havregryn. Øjenstykke til Ibermann. Lækkert. Lækkert. Rigtig, hva'? Vi kan se nogle. Jeg har forstået foden. Hvad er farveskagen her? Så skal vi lige ind til forlagten og hårfarverne og sådan noget. Kan vi komme igennem her? Ja, så fed er jeg heller ikke. Hold din kæft. Hvad? Hun tænkte nu mere på mig. Ja. Kan I se, der er bøger? Med hårfarver i. De er spil? Se, de der, de er krøllede. Næsten. 1, 2, 3, 2, 3, Jeg var klar. Jeg tror lige, jeg skal holde det. Nej. Hvor? Hvad er der? Jeg er nok nødt til at tale dem. Der. Der er kun lidt øl. Har der mere alkohol? Er der mere alkohol? Just direct alcohol. Nej, de der, de er ikke gode. Det er noget dårligt noget. Det er noget dårligt. Det er noget løg. Det er noget lart. Den er Heineken. 6 stykker. 5 3. Ja, nu er der så kun... Nu er jeg jo heller ikke. Der er også nogle mærkelige der. Og der er Royal Classic. Ja, og en cola. Ja, og en cola. Så kører vi. Heineken! Så der kom Daniel igen. Daniel gik der igen. Er det Daniel? Godt. Prøv lige, hvis du nu vil... Så... Der var Daniel! Hun er frossen. Lad os blive færdige med det her spil her. Det er taget. Nej, Daniel! Tryk på den røde knap. Så. Skal vi snart se, at Farvel, Daniel. Så kom han Ja. igen. Nej, lad os. Så må vi hellere gå ud nu. Ja, tror jeg. Så tror jeg, de vil være ret trætte. Skal vi ikke have noget Dolmio? Lad os gå ud, før det bliver alt for... Pinligt. Ja. Altså grænseoverskridende. Ja. Stop. For fanden da. Krølle, er det dig, der betaler? Vi skal også hjælpe. Hvad laver sådan en lyd, der er inde her? Jeg synes ikke, de havde fået Bøtex den gang. Der er Ibermanns bukser igen. Nej, Der var Christians nye underbukser. Hvad ønsker du dig egentlig i årsdagsgave? Skal du have dem? Det ved jeg ikke. Der er en øjmer. Du havde allerede købt noget til mig, havde du ikke? Eller var det til 11 måneder? Nej, jeg har ikke købt noget endnu. Eller ikke til 11 måneder, var det til... Jo, det var til vores årsdag. Ja. Hvad? Der skal jeg have op på disken. Hold nu kæft. Jamen, har du en streg ud så? Nej. Gud, jeg skulle... Det er mig, der skal betale. Så er det op på pengene nu. Kan du ikke betale? Jo, jeg giver ikke mig det her. Nej. Det er med penge. Vil du have et kondom? Skal du have et kondom? Nej. Hvorfor? Jeg sidder lige i vognen, ikke? Jeg er baby. Og du ved, det er grin der. Hvem er til mor og faren? Det er hende der. Det er dig. Du er min mor. Og du er min far. Hvad? Det føler mig. Ved du hvad? Hun kan selv langt de her penge. Jeg giver hende det. Nej, det er synd. Nej, police, det kommer jo an på, hvad det koster, fordi de der 2 cookies, ikke? Kostede 12. 13. Det kan være. Ja. Og den anden kostede 15. Så går det jo op. Lidt med mine småmønter. Det er små penge. Der var jeg heldig. Ja. Det kan vi lige så godt. Så kan vi altid komme ind i bytkagerne, hvis det smager lov. Hold nu kæft. Jeg har købt triple cookies og choco cookies og flødeskum. Og det blev i alt 35 kroner. Og hvor kan man lige se det her? Nej, 34,95. Hallo, den er på 14,24. Jeg kigger på. Kom, vi har 14 minutter til. Hey, vi har begge nejlagt på.
Hallo? Jeg vil gerne op af den her vogn. Det kan du først komme, når vi når derhen. Nej, hold nu op. Jeg vil gerne ud nu. Det er ikke nu. Jeg vil ud. Hey, hvad rejser? Så kør ordentligt for fanden. Jeg er skide bange. Så, i den forstår vi kommer herfra. Nej! Væk! Christian! Kom on, bil! Jeg kan ikke med. Jeg spiste, jeg tænkte lige, hvor min mobil var. Den har kullet jo. Jeg kan ikke mere. Hold da op med dig. Hey, jeg har stået min mælk. Sådan. Kom her, lille pige. Skat. Jeg har lige Michelle. Au! Lille skat. Oh my god. Det kan jeg ikke finde ud af. Det er min, tak. Jeg tror, jeg slukker.